please, submit Wu-Yang. Du er sindssyg. Joni, du er guld 1. Det er noget skidt. Men jeg har en plan. Hvis jeg skal være helt ærlig, jeg tager ud. Hestemand! Wow! Jeg er sådan på polsen fra det. Hestemand! Ved du hvad, Joni? Ved du hvad, jeg synes, vi skal prøve, ikke også? Nej, jeg ved du, det er en god idé. Kom her, hold kæft. Lad os bare gå efter den, mand. Kom her. Hestemand! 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 Sorry, der gik lige monkey. Du skubber Hazard ud af kanten, afklæder fuldstændig, og så går du bare fuld orangutang på ham. Det er faktisk virkelig disrespectful. Nu de går Rissa! Oh my god! Ej, hvor er det spændende, han er gået tur på. Det er virkelig interessant, sådan kan du godt lide at se, Joni. Lad mig få den. Ja tak! Der er no way, du gjorde Han det. bare det op. Ui. Ja! Hvad laver han? Jeg har ham. Selvfølgelig kommer. Amerikanere. Oh my! Nice! Hvad sker? What? Ja, det er i orden! Det er i orden, det der, Joni. No fucking way, du får ham der. C9'eren. Janni! Ja, vi deffede dem lidt der, det sidste. Jeg holdt op. Oh, what the fuck? Det er det her, jeg tror det er... Nej, det er det ikke. Jo, hvad der? Er det det? What? Du står og vinker, mens jeg dræber 3. What? Nej! Sådan. Ej, fuck, hvor er det? Ej, hvis der er nogen, der fortjener det her win her, så er det fandme os. Ej, vi har jo ikke tabt. Det skal I tænke på. Det er i orden, Joni. Det er det fandme. Woo!